Man kan jo ikke sige Aarhus uden at sige Aros, hvis man er interesseret i kunst. Og hvis man er interesseret i kvindelige kunstnere, oversete kvindelige kunstnere, så er det Elisabeth Bauman-Jerichau. Og nu er hun altså overhovedet ikke overset mere, fordi Aros har gjort det. De har lavet den store udstilling, vi har ventet på så længe. Hurra! Jeg mødte lige kurator Jakob derinde. Men vi skal lige først se nogle billeder af de italienske, for det var dem, jeg fik penge til at være en måned i Rom for at studere, og der kom coronaen, så det er et år siden, så jeg har sluppet det hele. Det er så vidunderligt at se det hele igen. Det er selveste Jakob, kurator på udstillingen her, der gerne vil vise os rundt. Hvor begynder vi, siger du? Jeg har egentlig gået igennem rummet for hendes nationale allegorier, de billeder, hun laver omkring både Danmark og England og Polen og Italien. Billeder, hvor hun prøver på at indfange sådan landets historiske situation og prøver på at lave sådan en allegori over landets tilstand. Og der har vi jo de to berømte billeder. Vi har Moder Danmark, og vi har billedet af den her sårede soldat. Nej, ja, det har vi jo ikke som fysisk billede. Nej, vi det har så jeg lige ud af øjenkrogen, at I netop ikke havde det. Ja, vi har måttet lave en reproduktion af det, fordi vi desværre ikke kunne låne det. Jeg synes heller ikke, det er det bedste. Pyt med det. Og så har vi så det her berømte billede fra SMK, hvor at, du har den her unge kvinde, der ligger med en soldat i hånden. Ja. Som jo repræsenterer hele den danske historiske situation efter 1864. Hvorfor har I ikke brugt det som forside på kataloget? Det er fordi, at en anden interessant ting ved det rum, det viser, hvor stor et fokus hun har på kraftfulde kvindefigurer. Og vi ønskede at afspejle den her, hvad kan man sige, det her, der går igennem hele hendes øvre, det her fokus på de her sådan, meget kraftfulde kvindefigurer, der henvender sig direkte til beskueren. Altså den kraftfulde kvindefigur, den er der gør det så også gældende i det der billede, hvor hun sidder og plejer soldaten. Skildrer. Og så synes vi synes også, det var interessant at prøve at finde et billede, som folk ikke kendte. Ja. Fordi det er jo en af hendes hovedværker, og når man snakker om Jakob Bauman, så snakker man ofte om det billede, og nogle af de andre meget præsente hovedværker. Jeg synes bare ikke, det er ret så godt, det der på forsiden, og det ærger mig lidt, fordi, men hun er jo meget svingende. Hun har jo lavet halvdelen af billederne af skrækkeligt, og den anden halvdel er vidunderligt. Ja, og det er jo en del af historien omkring Jakob Bauman. Hun har også haft et ekstremt arbejdstempo, og haft en rigtig stor produktion, som jo også afspejler hele hendes egen livssituation. Hun skulle være produktiv for at kunne rådføde familien, simpelthen. Ja, det var hun. Ja. Så hun gjorde de andre misundelige, Marstrand og så videre, som hun var et mandfolk. Ja, og det kan man jo se her i det her rum, vi står i her. Det er jo rummet, hvor vi har alle hendes portrætter. Og netop portrætkunsten var noget af det, som hun brugte til at tjene. Nu må du følge med mig, så vi kan høre, hvad du siger. De her, du kigger her, det er nogle af hendes tidlige portrætter. Hun blev anbefalet af hendes mand at male nogle af de her københavnske elite. Ja, det var hans kollega her. Hun fandt ikke særlig stor succes med at male den her del af borgerskabet, netop fordi den her del af borgerskabet jo støttede den danske guldalder, som vi kender den i dag, netop med Marstrand og de andre. I stedet fandt hun en stor succes ved at male adelen, som jo på en eller anden, hvor man kan sige, mange af den del af den gruppering, hun var del af, de her europæere eller de brune, fandt deres mæcener blandt adelen, fordi de netop afspejlede en mere centraleuropæisk malerstil, og adelen havde forbindelser til Centraleuropa gennem familien. Fortæl lige, hvad du mener med de brune. Det er den her alternative guldalder, kan man sige, den her gruppe af kunstnere, som falder uden for den her klassisk funderede danske guldalder, den her klassicistiske guldalder, som bliver kaldt brunetter, eller blonde, netop på grund af deres farvebrug. Du er den nationale, ikke? Det er dem, som ligesom får mæcener i det her nye borgerskab, der vokser frem i forbindelse med hele demokratiseringen af Danmark og hele den her nye, det her nye fokus på nationalstaten. Ja, og så er der jo hendes børneportrætter, som vi er jo lidt vilde med, også der ikke er bange for sentimentalitet. Jeg var i Rom nede, jeg fik en måned, og det sluttede ved coronaen for at studere hendes italienske billeder. Ja. Og der var på instituttet
en kunsthistoriker, som sagde, jamen det der med at være patetisk, det var jo en, det var jo en dyd dengang. Ja. I dag synes vi, det er sådan lidt for sødladen, men det var faktisk en dyd. Ja. Det kunne jeg godt lide at høre. Jamen det er jo interessant at høre, hvordan tiderne skifter, og smag skifter ikke, og det kan man jo også se på kunsthistorien. Nogle kunstnere får en ny karriere på et tidspunkt, hvor at smagen har skiftet, altså Hammershøi har nok ikke passet godt ind i en sentimental tidsalder. Nej. og Jacob Amann passer måske godt ind i en sentimental tidsalder. Ja, men hun har kun lidt af været, ikke? Hun har kun lidt af været, ja, det må man sige. Hun har tilpasset sig ret så godt. Hvad har I her for nogle to? Der har vi jo to af de samme. Det er jo en af de her adelsdamer, som hun maler i rigtig, som hun maler rigtig mange af. Og her har vi, hvad kan man sige, et prøvebillede. En skitse til et fuldendt portræt. Vi har skitsen. Ej, hvor er det godt. I har det med. Og man kan se, hvordan penselstrøgene i det her billede er grovere. Men på en eller anden måde, så rammer vi jo måske et mere moderne udtryk her, end herovre. Så når folk kommer ned og ser det, så tror mange, at det her det er egentlig det færdige maleri. Men man kan se, hvordan hun har udglattet penselstrøgene over på det andet maleri. Ja, hvad år taler vi om her? Når man kigger på hånden, så kan man se nogle ret markante penselstrøg. Også op i hendes klædedragt, og de her penselstrøg er simpelthen blevet udvasket over i det... Hvad år er det her malt i? Det er malt i 1876. Og hvad med det her? Begge værker. Nå? Jeg går ud fra, at det her har været prøvebillede, man har sendt til grevinden for at få godkendt udtrykket, og så har man så færdiggjort det herovre. Var det ikke det, det H.C. Andersen opfordrede hende til at lave? Det tror jeg. Det kan godt passe, ja. Ja. Altså, men i det hele taget er det jo spændende med hendes børnebilleder, fordi det er jo også ligesom på en eller anden måde af opfindelsen af barndommen, som vi kender den i dag, som vi er vidne til. Hele den her forestilling om barndommen som sådan en særlig rum, som skal beskyttes fra voksenlivet. God idé. Der havde H.C. Andersen jo også et blik, som han kunne understøtte med. Hvad har hun været en stor konkurrent for de mandlige malere dengang? Det må man sige. Og også en, der har ligesom taget konkurrencen op. Og ikke, altså på den måde, hun var ikke kvindeforkæmper i sådan traditionel forstand. Hun var ikke med i nogle af de salonger og andre sådan officielle, mere officielle kanaler for kvindekamp på det tidspunkt her. Men hun var i hvert fald en, der udvidede rammen for at være en kvinde, ligesom man kunne forestille sig, hvor man kunne nå hen som kvinde. Mm-hmm. Så det synes jeg er ret spændende. Meget spændende. Ja. Hold op, hvor er den omfattende, den udstilling, jeg lavede her. Jeg er vildt imponeret. Og jeg har ikke engang de billederne med fra Cairo. Nej. Det har været under coronanedlukning, har det været svært at få kontakt til Cairo i forhold til at kunne låne de her. Der er jo et par stykker i den her orientalistiske samling. Som jo, jeg tror ikke, det er noget med coronaen at gøre. Jeg tror, det er noget at gøre med, at ham, der har købt den i Cairo, han er slet ikke interesseret i at... Og lånt ud? Nej, det er han ikke. Hvorfor skulle han også gøre det? Ja, det kan man altså, sige. Museerne, de skal jo. Ja. Bortset fra glyptoteket her. Okay. Men privatpersoner behøver jo ikke... Altså, hvad har han interesse i udlån til Danmark? Det er jo derfor, det er kedeligt, når Danmark sælger ud af kulturarven til fremmede lande. Fordi vi får det jo ikke igen. Nej. Man kan sige så, det der er historien om Jacob Amann her, er jo også, at måske har han ikke været... Altså, måske har Danmark også været skyld i den manglende, hvad kan man sige, repræsentation af hende, ikke? Altså, jo. I forhold til, at hun har været nødtvungen til at tage ud. Det var sådan set ikke hende, der valgte Danmark fra. Det var Danmark, der valgte hende fra. Ja. Så det, man kan jo sige, at den her kosmopolitiske person, hun blev, er jo ikke noget, hun valgte selv. Det var jo på mange måder drevet af hendes manglende anerkendelse i Danmark, og hendes simpelthen også manglende marked for hendes billeder. Så Danmark er selv ude om det, at vi ikke har en større... At nogle af hendes hovedværker ikke befinder sig her. Men ham der, den polske læge, som I jo også har kontakt med, han er jo fin. Altså, han er jo ikke kunsthistoriker, og alligevel har han kæmpe indsigt i hendes værker. Han har været en kæmpe stor hjælp i produktionen af udstillingen. Skulle vi ikke hylde ham lidt? Jo, lad os gøre det. han har været en fantastisk drivkraft i at finde værkerne frem og hjælpe os. Fordi mange af de her værker er jo ejet af private. Ja. Og det kan jo være svært at få et overblik over som institution, hvor de befinder sig. Og der har han været en kæmpe hjælp i hele den tilvejebringelse af, hvor de har befundet sig.